Velkommen til Who Champions Rewards for min seer. Walkout, første i dag. Son! Hvor det for helvede! Jeg har fået ham 6 gange i år. Åh, hvor det sindssygt. Mandy. Hvad render Walkout, så det er shit. Ej, lang læge, okay. Jeg sidder. Hvad er det, der foregår? Jeg følger jo ikke med, og så popper der en længe lidt frem. Trace. Så ligger Rashford bagved. Det her, det er den første account, vi er på. Jesus Christ, mand. Guld 1, det er rigtigt. Det havde Loki glemt. Jeg var faktisk sikker på, at du fik guld 2. Bruger du kan til... Ja, det gør du nok ikke. Du har nok ikke råd. Nej, du har Ronaldo. Ham får du nok ikke. Du er det klammeste menneske. Jeg hader dig. Nej. Please ikke kom op. Jeg magter ikke at høre på ham. Jeg magter ikke at kigge på ham. Tillykke. Tillykke, bro. Nej, hvad mener du? Er det... Nej, det er ikke... Men det kunne jo have været tekstiler. Det kunne han jo også. Altså, det kunne det. Ja, det kunne det. Wow, ja. Det havde været godt. Rønne ved indenfor. Ja. God point. Lepæk kante. Sådan. Henter sådan. Tillykke. Tillykke. Vi kan få. Det var ikke så. Men hvad, vi har haft guld 1 og så guld 2. Og vi var heldige i guld 1. Så lad os se, om vi også kan være heldige i, i guld 2. Pindia, hans første var også dårlig. Og så lå Kanti nummer 2. Så lad os... Jeg så Marcusus playpick, så tænkte jeg, det overgår. Altså, vi kommer ikke til at få noget i dag. Så lykke med Godetska. Hjernedød CM. Prøv at overveje at springe, vi tager helt op til lige lidt. Hvad siger vi? Der er Walker. Vi kan næsten ikke se det på grund af nettet. Men vi kan se Uruguay, så det er lidt ligegyldigt. Men tillykke med Luis Suarez. Han er ikke rigtig god længere, så vi skæber. Der kan godt ligge noget bagved. En lille rashie. Altså, Dembélé er okay. Den første pakke, den er aldrig god alligevel. Altid anden pakke, der er god. At du fik 2 walkouts. Sindssygt. Please. Please. Jeg har ingen anelse. Insigne. Går for lidt, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke nogen anelse. Altså kortet er lige sådan... Det er godt. Passer fint nok og sådan noget. Til meta, hvis man kalder det det. Taxider, han kan ikke ligge der. De skuffer altid, men man når bare tænke, det bliver banger. Sidst vi var på Gullet, der var det Kante. Og nu er det Insigne. Det kan være Gullet af vejen den her uge. Det var i hvert fald Gullet 3 sidste uge. Bang. Elite 1. Nummer 2 i dag. Jeg tror, no joke, vi ser Mané. Altså ikke, vi ser ham nu, men han kommer bare på et tidspunkt. Hakimi, det er den første. Han er hurtig. Mané, han er hurtig. Er det nu, vi bare skal hive Mané? Okay, Teixeira. Du vil ikke have Vidal. Det ved jeg nu ikke, hvad. Han er hurtig. Igen. 2 pace. Den sidste, der også er hurtig. Walk out. Sådan. Jeg pakker aldrig Suarez, så får jeg ham 2 gange på samme dag. Ja, fuck. Back to back walkout, det er 100 kubbøks. Og det er ikke engang walkout, så det er rent faktisk potentiale for noget godt. Jeg vil faktisk sige, jeg har faktisk sluppet for at pakke ham stort set hele året. Så ved du hvad, fair nok, vi får Kaelan Navas. Jeg tror no joke, det er første gang jeg har fået ham. Alaba, kunne gøre for noget? Gør han nok ikke. Guld 2 rewards, let's go. Skal vi se, Sadio Mane, kom nu. Var det sygt kortet, mand. Hvor er det vanvittigt, at det virkede. Jeg har bare en maskine. Bro, jeg er bare god. Jeg er også et godt menneske. Jeg giver bare tilbage. Sadio Mane, best player in the world. Jeg kan ikke skavs accent, eller hvad det hedder til folk, der er i tvivl. Let's freaking go. I er nu alle vidne til en walkout, og det bliver en god en. Okay, det bliver Kroos. Men shout out til alle sammen alligevel. Jeg er for nice. Kroos er ikke for nice. Ved du hvad? Jeg kan faktisk ikke lide Kroos. Ikke efter alt det, han har sagt om Aubameyang. Bare glem, hvad jeg sagde. Glem alting. Altså, jeg ved godt, der ikke er walkout. Og det er også fair nok. Jeg troede lige, vi kunne gøre med en psykologi. Vi får en hero. Og vi får manden. Der please, Arsenal. Køb ham. Han er, hvad jeg har hørt, fuldstændig sindssyg. Soboslej. Det sagde jeg sikkert forkert. Men manden skulle være god. Prøv 2 i en pakke. Det er ikke normalt, eller er det? Hvad er chancen i for det der? Det ser ret godt ud. Okay, han ser ikke så godt ud. Men altså, stadig. Guld 2, boys. Det er først nu, det går op for mig, at jeg åbner for en Tottenham-fan. Og så får vi walkout. Ikke sådan. England. Højre bak, Kyle Walker. Trent. De andre, de er bort. Tillykke med Trent. Han er en dårlig Liverpool-spiller. Men ikke sige, det er en Tottenham, tror jeg, han skal komme ud i. Selvfølgelig er det det. Men det er jo skoven. Vi får walkout igen. Hvilket vil sige, vi skal til at kigge på en af Tottenham, tror jeg.
hvis det havde været Ronaldo. Overvej det. Det havde været for meget det gode. Ja, okay. Det kunne jeg næsten heller ikke magt. Se på Cristiano stå i en Arsenal trøje. Eller, det kunne jeg godt klare. Men i Tottenham trøje? Nah. Men er det elitebiskoppen? Åh, helt sikkert. Stærk. 3x82. Ja, okay, Hakimi, det er okay. Vi har ikke pakket nogen Champions League-kort. Overvej det. Hvad nu, så lige pakker ind nu? Åh, please. Det havde været så lun goal. For Europa League. Stadigvæk. Grimaldo. Jeg vil legit snakke om det. Vi har ikke fået Champions League. Vi har heller ikke fået Europa League. Og så får vi ind i pakken efter. Det tæller ikke helt, men det er tæt derude. Så det er en trøje, jeg kan leve med. Ikke fordi jeg bare er så fan, men den er så clean. Men det havde været federe til Champions League. Ja, Europa League-kort, kom nu. Vi fordeler pakket ud til alle. Nå, skal vi se. Timothy pakke walkout. Desværre, bro. Desværre, Niklas. Jeg håbede, jeg kunne give dig noget vanvittigt. Men en batsman, det må du nøjes med. Det er lidt synd. Altså bare det, at man ikke når at få rusted walkout i en lille pakke. Det må ikke være sjovt. Det var kul 3. Det her, det er 50 go-bags, right? Og så hiver vi ikke noget hjem. Vi har set for meget Belgien i dag. Okay, vent. Er det ham? Nå, ja, okay. Den jo. Hvordan er det første gang, vi har fået ham? Okay, det er det sikkert. Jeg er sikkert bare blind. Næh. Den er trods alt 13k. Så det er bedre end 10. Så er der walkout. Og det er ikke noget indformuleret. Hvad sker der? Vi har fået 3 Suarez i dag. De giver ikke nogen mening overhovedet. De giver legit ingen mening. Jeg får aldrig Suarez, så får ham 3 gange på en dag. Og en Douglas Costa. Det er udmærket. Udmærket. Så er det nu, boys. Guld 2. Walkout. Men han er Chelsea-fan, så man ved bare, han har en Chelsea, tror jeg, vi skal til at kigge. Hazard. Courtois. Hey, okay, tidligere Chelsea-spiller, som er totalt hadet i Chelsea. Og yep, det er en Chelsea-trøje. Det er lidt sjovt. Der er walkout. Men det er ikke Ronaldo. Hvor er det sygt. Vi har fået 2 walkouts på Portugal. Og vi har fået 2 ud af de 3, der er. Den sidste, det er Ronaldo. Mit hjerte, ikke også? Jeg kan ikke mere. Og Kuka. Kuka. Ingenting her. Jo. Ved du hvad, vi skipper? Og fordi jeg gider at kigge på en eller anden trash-spiller. hvor er det sygt. Jeg kan ikke mere. Det er anden gang i dag. Og jeg tror også, jeg skippede den første. Der tror jeg bare, jeg sad og snakkede om ingenting. Gullet. Jeg tror, det er den tredje gullet i dag. Og i den ene, der hed den Kante. Så nu hedder den... Er det den første røde sommer, vi har fået? Det tror jeg. Måske en enkelt før. Gullet. Så vi håber også, der ligger noget heri. For det er jo ikke sjovt at hype noget op, og så ligger der ikke noget deri. Så lige... Den glitcher. Vidal. Ja, det er okay. Hakimi er valgt for samme klub. Ja. Altså normalt, right, så siger vi guld 3, decent, guld 2, banger. Guld 1 den her uge har været det sygeste. 2 Kante i hvad? 4 eller 5 i guld 1. Da fuck. Det er fuldstændig vanvittigt. Jamen, tillykke med Kante, bro. Kom nu. Jeg så det, tror, det var guld 2. Rui, ingen skid. Også bare det der, jeg ikke siger noget. Som helst overhovedet. Men... Ja. Yeah. Jeg må indrømme, jeg ikke helt forstår det. At de bare popper frem mod en ting. Vi tager endnu en Mané. Jeg forstår det ikke. Hvordan er folk så heldige? Ja, det er ret fedt, men altså, ja. Så hvad? 3 player picks. Kante i en af dem. Confirmed. Se ost. Sikke i gavehumør er Texeter fuld lun supers op. Selvom man bare ved, at du kan sikkert ikke bruge en mand som Texeter. Du kan bruge ham her. Ham her, der er så gal i el. Han må gerne skifte til Arsenal. Ikke? Så lige lidt sat jo. Jeg ved faktisk ikke, om jeg synes, du fortjener det, når jeg lige tænker over det. Okay, jeg prøvede at køre omvendt psykologi. Det virkede ikke. Vi slutter simpelthen på guld 3, boys. IA kan ikke mere. Vi har set nok manere. Set nok kantere. Vi lukker og slukker på Hakimi. Og... Kom nu. Lien Martes. Det er meant to be. Richard Martes. Sidste player pick. Bingo. Bango.
dingo, alting, det var det også på tide. Hold nu op. Og med det, tak fordi I alle sammen har set med. Det var en fornøjelse. Husk at like, subscribe, og hys.